Jeg har kun været leder i 2 år. Det er svært at starte op, fordi man har en masse idéer, og man har været andre steder, hvor man har set, hvordan de gode ledere har været, og de dårlige ledere har været. Så fortæl, nu er vi der. Så hvad er det, du kan der? Hvad er det, du kan der, når du tænker, jeg har kun været leder i 2 år? Nu kan jeg jo rigtig skabe det, fordi nu bliver jeg gjort opmærksom på, at jeg taler for meget, og jeg er kaptajn på et skib, jeg har et teamwork. Hvor starter man som coach, når man får sådan 2 som dem ind ad døren? Jamen, vi skal starte med at lade hinanden at kende allerførst. Altså, vi skal simpelthen, nu har de lige beskrevet nogle af de ting, de skal arbejde med. Vi skal ned under de overskrifter, som hedder, jeg har for travlt, eller jeg vil være en bedre leder. Men jeg har jo prøvet forskellige ting, og der er mange, der har prikket mig på skulderen og sagt, nu skal du trappe ned og slappe af og tænke lidt på dig selv. Men det og det er svært, når man sidder i det, ikke? Havde du forestillet dig, at du ville gennemgå den her udvikling? Det havde jeg nok ikke, men alligevel så var vi på sporet ret hurtigt, eller jeg var på sporet ret hurtigt, da jeg fik en, der ligesom kunne få mig til at indse de ting, jeg synes var væsentligt for mig selv. Et coachingforløb er jo kendetegnet ved, at det, man udvikler, blandt andet udvikler, det er nogle værktøjer, som er skræddersyet til det behov, man har. Jeg var måske ikke rigtig noget videre, hvis ikke jeg var gået ind i det her projekt. Så jeg har nok stadig bare kørt derudad.